Jeg vil da også indrømme, jeg har da også nogle gange tænkt nogle tanker om dig, Marie. Hvor jeg tænker, jeg vide, om det rabler lidt for meget. Og så har jeg egentlig tænkt mig fremover, så tror jeg, det måske vil være en god idé at prøve at spørge dig. Fordi hvis man nu ser nogen, hvis man nu har nogen i sin vennekreds, hvor man tænker, hun virker ikke helt glad, eller så bør man vel også gøre noget. Det synes jeg. Eller hvad tænker du? Skal man bare sige tie stille og tænke, okay, det må hun selv, for hun er bare mærkelig? Nej, det synes jeg er det allerbedste, man kan gøre. Og gå hen og sige, undskyld mig, vil du snakke om noget, eller? Ja, lige præcis. Jeg synes bare, der er mange gange, hvor man ikke rigtig sådan kan tage sig sammen, og jeg tænker, og jeg vil næsten ikke sige noget til dig, hvis du bliver sur på mig, eller... Så man skal bare gøre det alligevel. Ja, man kan jo altid bare spørge. Ja. Om der er noget, er der noget, du gerne vil snakke om, for eksempel? Er der noget, du gerne vil snakke om? Eller er der noget, du ikke er helt glad for? Det koster jo ikke noget, kan man sige. Nej, det gør det. Og hvis de så bliver sure, rigtig sure, så er det måske fordi, man rammer plet. Fordi det synes jeg da måske godt, man kunne forestille sig, hvis jeg spurgte dig om noget, ikke? At du sådan, hvad mener du, eller vil du være sur på mig? Men jeg kan da håbe på, hvis der virkelig var noget galt, at jeg fik sat et eller andet i gang. Allerbedst, hvis du ville snakke med mig om det. Ja, fordi hvis man gør det for at gøre noget godt for andre, ja, så det kan man jo altid mærke det, at du vil noget godt med det. Ja, det er selvfølgelig. Og så tror jeg, det er svært at blive sur. Ja. Egentlig.